Jeg hedder Lars Ejby og er formand for Trekantens Kultursamarbejde. Jeg er politiker i Fredericia. Jeg flyver allerbedst, når jeg kommer rundt i trekantsområdet og ser al den mangfoldighed, der er af kulturtilbud. Så føler jeg virkelig, at jeg har nogle vinger, som kan bære mig hver. Jeg elsker simpelthen at flyve uden sikkerhedsbælte, fordi at når vi taler om kunst, så skal det simpelthen være grænsenedbrydende. Jeg flyver rigtig, rigtig højt, fordi jeg tænker, det samarbejde, vi har i trekantsområdet, på kulturområdet, det er simpelthen ud i den åbne himmel. Der er ikke nogen øvre grænse for, hvor langt eller hvor højt vi kan komme op. Så jeg flyver allerbedst, og jeg flyver meget højt, når jeg tænker på vores samarbejde og de oceaner af kulturtilbud, der er i trekantsområdet. Styrtet er noget værre noget at tænke på, og det værste, der kunne ske, det var, at vi i misundelighed og småborgerlighed kiggede skævt til hinanden og misundte, at det gik rigtig, rigtig godt. Frihed. Frihed til at vælge. Frihed til at komme hurtigt fra A til B, fordi vi er en metropol. Vi har lige så gode muligheder som alle andre gode store byer, både i Danmark og i Europa. Kom bare i gang med flyvning. I Fredericia er der ikke noget luftværn. I Fredericia må man simpelthen flyve så højt som overhovedet muligt. Vi sætter pris på, at folk tænker kreativt, så ingen begrænsninger, ingen øvre luftrum i Fredericia.